Ja, så blev den vist kvart over. Kan jeg lige få lidt feedback på, om I kan høre mig? Det kan vi godt. Det ser ud til, at det kan I. Jamen, velkommen til. Så nu bliver det lidt omvendt, men jeg holder jo fast i denne her træningsfysiologi, fordi I jo skal have respirationsøvelse næste uge, hvor I skal måle kondital på hinanden. Så derfor er det lidt vigtigt, at denne her kommer først. Og det har ikke så stor betydning for denne her. Godt. Så arbejds- og træningsfysiologi. Nu er det jo kredsløb og respiration, I har, så det bliver med fokus på kredsløbet og dermed også på konditionstræning og ikke rigtig noget omkring styrketræning. Så jeg beklager, hvis der er nogen, der har set frem til det. Men vi skal snakke noget om forskellige begreber lige til at starte med, og så en hel masse ellers om maksimal iltoptagelse, det man også kalder kondital. Hvordan kan man måle det, og hvad er det, der afgør, om man for eksempel har 20 eller 60 i kondital. Og så skal vi kigge noget på træning, og vi skal snakke til sidst noget omkring, hvordan kan man bruge fysisk aktivitet, dels til at forebygge sygdom, men også til at behandle. Og der har jeg så valgt dels type 2 diabetes, som I kan se her, og så bliver det hjertesvigt og lidt kold, altså rygerlunger. Godt, så det er programmet. Så vi starter med... Undskyld, jeg afbryder. Ja, det er kun fordi, vi kan ikke se dine slides. Nå, vi kan kun se dig. Så kan jeg da godt se, så bliver det kedeligt i længden. Jeg prøver igen. Så giver det også mere mening. Godt, du afbryder. Så fortsætter vi. Som sagt, så er det her til programmet. Så vi starter med nogle begreber, og så går jeg over i iltoptagelse. Hvad er det for noget, og hvad er det, der afgør ens maksimale iltoptagelse? Så først, så kan man sige, når man snakker om det her physical work, oversat til dansk fysisk arbejde, så handler det jo altså om, at man udfører noget arbejde i ordets bogstaveligste forstand, hvor der er fysisk arbejde involveret. Så det kunne være et eksempel, som er skrevet her, at man plukker frugt. Det kunne også være, at man graver et hul i forbindelse med noget VVS-arbejde. Så kalder vi det altså fysisk arbejde. Så physical exercise eller fysisk aktivitet, så er formålet et andet. Så der kan man sige, at det er noget, man udfører med henblik på at enten udvikle eller vedligeholde noget fysisk fitness og sit helbred. Snakker vi sport, så er det et vigtigt element, at der skal være noget konkurrence involveret. Så snakker vi sport, så behøver det ikke at være noget med fysisk aktivitet. Det kan godt være, at man spiller poker eller man spiller Uno. Hvis man konkurrerer i det, så kunne det altså være sport. Omvendt kunne det også være, hvis man laver gymnastik til et DGI-stævne, så er det jo ikke et sport, for der er ikke noget konkurrence involveret, men så er det fysisk aktivitet. Mens sådan noget som at spille fodbold, jamen det kan jo være begge dele. Der er dels noget formål med at være sund og rask, og måske forbedre sin kondition, men det er jo også en sport. Træning handler så om at tilegne sig noget viden eller nogle fysiske egenskaber, som følger af, man gentager det. Så lige kort, det her har jeg måske haft i anatomi omkring muskelarbejde. Så når vi snakker om dynamisk arbejde, også det vi kalder isotonisk arbejde, så kan det enten være koncentrisk, eller det kan være ekscentrisk. Så er arbejdet koncentrisk, så betyder det, at musklen den bliver forkortet, mens den arbejder. Snakker vi ekscentrisk muskelarbejde, så arbejder musklen, men den bliver længere. Så det kunne jeg ikke, om jeg kan vise det, men hvis jeg lige holder mit glas her og tager min arm ned, jamen så vil min deltoideus jo arbejde, fordi ellers vil min arm falde meget hurtigt ned. Men jeg tager stadig armen nedad, så det er altså ekscentrisk arbejde. Snakker vi statisk eller isometrisk, så er det altså musklen arbejde, men hvor der ikke er nogen ændring i længden, som tegnet herover.
Og det kan jeg gøre vedvarende. Jeg kan også gøre det intermittent. Det betyder, at jeg arbejder, slapper af, arbejder, slapper af. Så er det jo sådan for skeletmuskulaturen, ligesom oppe i hjertet, at vi har en længde spændingskurve. Det er den, der er tegnet hernede. Så er min muskel meget kort, som f.eks. min biceps er lige her. Så vil der opstå det, vi kalder jamming. Så her der er altså ikke et optimalt overlap mellem aktin og myosinfilamenterne. Er min muskel meget udstrakt, så vil der igen ikke være et godt overlap. Så musklen kan altså bedst arbejde, når vi har det her overlap, og kan derfor udføre lave mest kraft. Så har vi også nogle elastiske komponenter, som vi kan udnytte i musklen. Det er den, der er tegnet her. Og når man lægger de to kurver sammen, så får man altså en længde spændingskurve, der ser nogenlunde sådan her ud. Skal vi se, der er et spørgsmål i chatten. Det var det, der er klaret. Godt. Så når vi snakker om det her henholdsvis dynamiske arbejde og statiske arbejde, og vi skal regne på, hvor meget arbejde man laver, så snakker man normalt om, at hvis det her er kontraktion, så er det dynamisk arbejde, så er det altså kraft gange vej. Så hvor meget kraft udfører min muskel, og hvor lang distance er det, og vi angiver det i joule. Er det statisk arbejde, så er det altså, hvor meget vores peakkraft er målt i newton, eller hvor meget kraft vi laver over tid i newtonsekund. Er det en intensitet, så skal vi have en frekvens på. Så det kan være, hvis jeg sidder og cykler, hvor mange omdrejninger kører jeg per minut, og så måler vi det i watt, som altså er det samme som joule per sekund. Er det statisk arbejde, så skal vi også have på, hvor lang tid gør vi det. Gange med frekvensen, og så er det altså gennemsnitlig kraft målt i newton. Er det en total arbejdsmængde, så skal vi have på, hvor lang tid har vi gjort det. Så for eksempel, hvis jeg cykler med 100 watt i en time, så har jeg altså den totale arbejdsmængde igen målt i joule eller i newtonsekunder. Så her kommer vi meget i dag til at beskæftige os med watt, som er det, man primært bruger i forhold til cykelarbejde, og også det, I skal lave til øvelsen, som altså er joule per sekund. Sådan der. Så har vi jo forskellige muskelfibertyper. De bliver henholdsvis kaldt type 1-fiber, type 2A-fiber eller type 2X-fiber. Og så som jeg har angivet her, så var det sådan i gamle dage, der kaldte man de her type 2X-fiber for type 2B-fiber. Så det kan I også se i nogle bøger, at de hedder type 2B. Men det er altså det samme som type 2X. Type 1-fibrene kalder man også for slow twitch eller røde fibre. De er kendetegnet ved, at de har en høj grad af udholdenhed, men de er ikke så gode i forhold til at lave makskraft eller ændringer i kraft. Det er til gengæld type 2-fibrene, og specielt type 2X-fibrene, altså en høj makskraft og gode til at lave ændringer i kraft. Til gengæld er de ikke særlig udholdende. Type 2A-fibrene kan man ligesom kalde en blanding mellem de to. Så har det været diskuteret meget, kan man med træning gå fra den ene type til den anden type, eller tilbage igen. Og der er den sådan generelle holdning, at mellem type 2A og type 2X, der kan man godt, men man kan ikke gå fra type 1-fiber til type 2-fiber. Man kan godt, hvis man for eksempel har mange type 2-fiber og laver meget udholdenhedstræning, så kan man godt få sin type 2-fiber til at ligne lidt type 1-fiber, men type 1-fiber vil de umiddelbart aldrig blive. Det her op er bare en farvning, og de mørke, altså type 1-fiberne, er slow twitch fiber, og de hvide vil så være det, vi kalder type 2X, og dem her vil være type 2A. Så type 2X-fiber har vi generelt ikke særlig mange af. Altså bare man er lidt aktiv, så vil de komme over at være type 2A-fiber.
Så tidligere udnyttede man det for eksempel i 100 meter sprint, at lige så snart man bliver inaktiv, så går de tilbage igen til type 2X-fiber. Og fordi man i 100 meter gerne vil være ekstremt eksplosivt, så har man faktisk spekuleret i sådan i tiden op til konkurrencen at være inaktiv, for man fik flere af de her fibre. Det gøres ikke så meget mere. Så sagde jeg jo det her med, at man ikke kan gå mellem de her to sådan umiddelbart. Det er i hvert fald en generelle holdning. Tager man muskelbiopsier, som er vist her, og farver dem forskellige eliteudøvere, og så måler, hvor mange af de her type 1-fibre man har, jamen så vil man se, at i de idrætsgrene, hvor man har brug for meget udholdenhed, så finder vi den største procentdel af de her type 1-fibre. Og når jeg så siger, at man ikke kan gå imellem, så vil det jo umiddelbart indikere, at de her eliteudøvere, jamen de har måske valgt den her idrætsgren, fordi at de er gode til den. Eksempelvis fordi de har mange af de her type 1-fibre. Så modsat, når vi går ned i den anden, jamen, så er det de mere eksplosive idrætsgrene, hvor man ikke har så mange af de her type 1-fibre, men mere type 2-fibrene. Ja. Så som sagt, så er fokus på kredsløbet, og ikke så meget det eksplosive korte arbejde. Så vi kan jo lave vores energi umiddelbart på 3 forskellige måder. Vi kan dels lave dem uden ilt, det er det vi kalder anaerobt, hvor vi ikke har mælkesyre, altså laktat som biprodukt. Så det er altså det ATP, som vi har nede i vores skeletmuskulatur, og så ud fra spaltning af kreatinfosfat. Så kan vi lave det anaerobt, hvor vi har laktat som biprodukt, så det er den gule her. Og vi kan lave det aerobt, altså med ilt, og det er den røde. Så herudaf er tegnet varigheden af vores aktivitet, og I kan se, at lige så snart, at vi kommer ud over et par minutter, jamen så er det den her aerobe, der er den vigtigste energikilde. Så her uden ilt og uden mælkesyre, jamen der har vi til omkring 10 sekunders arbejde, som der også er vist her. Så er vi nødt til at lave energien fra andre kilder. Og er det noget meget højintenst, så vil det så være det her glykolysen, altså uden ilt, hvor vi får dannet laktat. Så længere et par minutter, så er det aerobt. Det betyder ikke, at det anaerobe ikke er vigtigt. Så for eksempel, hvis man er ude og løbe 5 km alt, hvad man kan, og skal sprinte til sidst, jamen så vil det selvfølgelig også være vigtigt, at man kan lave anaerobt arbejde, hvis man gerne vil vinde sprinten. Men den dominerende energikilde vil altså være aerobt. Så en 5 km for eksempel snakker man om, at 99% af energien kommer fra det aerobe system. Og det er altså den, vi har fokus på i dag. Så hvor meget energi man kan lave aerobt, det kalder man for den maksimale iltoptagelse, og angives altså VO2 max. I kan også nogle steder se, at man kalder det VO2 peak, men generelt vil man sige VO2 max. Så det var ham her Mitchell tilbage i 1958, der først observerede det, og det var på et løbebånd, hvor han henholdsvis havde folk til at løbe, og så gjorde han det, de skulle løbe stærkere og stærkere, men de skulle også løbe op ad bakke. Og så målte han deres iltoptagelse, og på et tidspunkt kunne han se, at nu kunne den ikke stige mere, selvom han havde øget. Det var så hældningen på løbebåndet, så fladede den altså ud. Og det definerede han så som om, at det måtte være den maksimale iltoptagelse, personerne havde nået her. Så er det klart, at når man ikke kan optage mere ilt, men at det stadigvæk bliver hårdere og hårdere, så er man nødt til at lave energien på en anden måde. Og det er altså så anaerobt med laktat som biprodukt, og derfor kan I også se, at laktatniveauerne i blodet de stiger eksponentielt til sidst. Så den maksimale iltoptagelse er altså defineret som om, at det er den maksimale mængde ilt, kroppen den kan optage og forbruge per minut. Og det er en klassiker, at jeg stiller spørgsmålet til eksamen,
og så er der rigtig mange, som straks tænker lunger, og så svarer de, at det er, hvor meget ilt kroppen den kan optage per minut. Husk, at det er optage og forbrug per minut. Meget, meget vigtigt. Det kan man enten angive i liter per minut, eller i milliliter per minut per kilo kropsvægt. Og i Danmark har vi så fundet et ord for det her, og det er det, vi kalder vores kondital. Så konditallet handler altså om, hvor meget ilt kan vi optage og forbruge per minut i forhold til, hvad vi vejer. Andre lande, der kalder man bare begge dele for maksimal iltoptagelse. Så her for eksempel er Olaf Tüfte en norsk roer, og I kan se, at hans maksimale iltoptagelse er 7,1, og det er så i liter per minut. Virkelig højt. Jeg tænker, det er noget af det højeste, der nogensinde er målt. Herover kan I se en løber. Han har et kondital på 85 ml per minut per kilo. Også meget, meget højt. Og det jeg ligesom prøver at illustrere her, det er, at lige så snart, at det er en idrætsgren, hvor man skal flytte sin egen kropsvægt, så vil man gå meget op i at have et højt kondital eller en høj iltoptagelse i forhold til sin kropsvægt. Skal man ikke løfte sin egen kropsvægt, det skal man ikke, når man roer, så går man mere op i, om man har en høj maksimal iltoptagelse i liter per minut. For der er det ikke så vigtigt, hvad man vejer. Er man cykelrytter for eksempel, og cykler meget på flad vej, så vil det også være her. Og lige så snart, at det går op ad bakke, så er det vigtigere at have et højt kondital, for man skal løfte sin egen kropsvægt op ad bjerget. Så her er den klassiske tabel i forhold til kondital. Den er lavet af en svensker, Per-Olof Åstrand, og den er lavet for over 50 år siden. Det er stadigvæk den, man bruger. Der er bare sket det i løbet af de sidste 50 år, at vi gennemsnitligt er blevet i dårligere form. Nu er det sådan, at hvis man for eksempel er gymnasieelev, og man er mand, så ligger man lige omkring 40 i gennemsnit. Og for pigerne ligger den, hvor vi er her, omkring de 35-36 i gennemsnit. Så ned i den lave niveau. Men det er som sagt stadigvæk den her tabel, man bruger til at sammenligne sig selv med, hvor ligger jeg i kondital. Så her er, hvis vi går op i det høje spektrum, forskellige eliteudøvere. Så Oskar Svensson er en norsk cykelrytter. Han var bare 18 år gammel, da man målte 97 i kondital. Og det er, så vidt jeg ved, det højeste, der nogensinde er målt. Man skal lige huske med de her tal, at det afhænger jo meget af, lige hvad udstyr de er målt på, og hvad cykel, eller om det er løb, eller sådan noget. Så man skal lige tage dem med et gram salt. Om det lige er 92 eller 100, det er svært at sige, men det er i hvert fald noget af det højeste, der nogensinde er målt. Bjørn Daly, norsk langrendsløber. Hans Henrik Ørsted, dansk banecykelrytter, og Chris Froome kender jeg sikkert, cykelrytter. Over hos kvinderne, jamen så ligger vi her lige under de 80, og det er henholdsvis triatlet og langrendsløber, så vidt jeg husker. Så igen, idrætsgren, hvor man skal flytte sin egen kropsvægt, det er der, hvor vi ser de høje kondital. Så er det selvfølgelig rigtig, rigtig vigtigt, at man kan optage og forbruge meget ilt per minut. Det er en af de vigtigste faktorer i forhold til præstationen. Men man kan faktisk også se, at der vil være forskelle mellem to personer i, hvor meget ilt skal de bruge til at udføre et givet arbejde. Og det kalder vi nettonyttevirkningen. Så nettonyttevirkningen er altså defineret ved det ydre arbejde, divideret med energiomsætningen. Og det er sådan, at hvis jeg satte jer op på en cykel og bad jer om at cykle ved for eksempel 100 watt, så er det sådan, at omkring 18-25% af den energi, I producerer, rent faktisk går til at drive pedalerne rundt. Så man kan sige, at for at I på en cykel kan træde 100 watt, så skal I måske producere 400 watt. Og resten går hovedsageligt til varme. Så man kan sige, at mennesker er ret ineffektive i forhold til at lave energi, fordi vi bruger så meget energi på at lave varme.
Men der er som sagt forskel. Og her er taget et eksempel med 2 atleter. Og hvis vi herudaf har vi jo så deres kondital, eller hvor meget ilt de optager og forbruger. Så hvis vi tager punktet her omkring de 50, så kan vi altså se, at atlet 2, når han eller hende har en iltoptagelse på 50, kan altså producere de her 3,5 watt per kilo, mens atlet 1 kan producere 4,5 watt per kilo. Så hvis I har samme kondital, så vil man forvente, at atlet 1 klarer sig bedst, for vedkommende skal bruge mindre energi til at lave samme stykke arbejde. Der er selvfølgelig noget teknisk i det, så for eksempel hvis man cykler, og hvor god er man til at træde rundt i pedalerne, hvor effektivt gør man det, men der er også noget inde i muskulaturen, og man ved blandt andet, at type 1 fibre, de er lidt mere effektive end type 2 fibre, så det kan forklare noget af de her forskelle. Så handler det selvfølgelig også om, hvordan man sidder på cyklen, og man bevæger sig meget med overkroppen for eksempel. Men det er kun cykling, det gælder alle idrætsgrene, kan man sige. Der vil man se forskellen. Så en god nettonyttevirkning og et højt kondital, så er man altså godt stillet i forhold til de her udholdenhedsidrætsgrene. Ja, jeg kan måske tilføje, for eksempel med løberne, der ved vi jo, at de afrikanske løbere, de klarer sig rigtig meget bedre end de europæiske. Og der har man fundet ud af, at det ikke fordi, at de har en højere maksimal iltoptagelse, men de skal simpelthen bruge mindre energi til at udføre samme stykke arbejde. Så man kan sige, at europæerne ligner de røde her, og kenianerne de ligner de blå her. Og i løb bruger man meget energi på at svinge benet, og man har faktisk kunne måle, at det, at kenianske løbere har en meget mindre muskelmasse, specielt nede i deres underben, det er det, der gør, at de skal bruge mindre energi til at udføre samme stykke arbejde. Fordi man bruger energi på at svinge benet frem og tilbage. Godt. Nu har vi slået fast, at det er vigtigt at have en høj maksimal iltoptagelse. Så nu skal vi beskæftige os lidt med, hvordan vi kan måle det. Det kan man grundlæggende gøre på 2 måder. Man kan gøre det enten direkte, og det vil sige, at man måler direkte på ind- og udåndingsluften, eller man kan gøre det indirekte, og det betyder så, at der estimerer man det frem fra forskellige faktorer. Når vi snakker indirekte, kan det både være maksimalt, altså man kommer helt op og presser alt, hvad man kan, men der findes også submaksimale tests. Det vil sige, der arbejder man altså ikke maksimalt. Om lidt kommer jeg bare som eksempel til at gennemgå den her 2-punktstesten, som er en af de mest anvendte. Så direkte test kan være enten med Douglas-sække, eller det kan være online. Så her er det, der hedder Douglas-sækkene. Og det er dem, som I kommer til her i næste uge at skulle bruge, når I skal lave øvelsen. I kan også se tegnet en Douglas-sæk her. Det er så lidt mere Storm P-agtigt, så det er i forbindelse med OL i Mexico, hvor man gerne vil teste atleterne, så tog man simpelthen over til Mexico, og så lavede man den her Storm P-opfindelse, hvor man altså kunne måle ude i felten. Nu til dag så bruger man mere det, der hedder online-systemer. Og principperne er sådan set det samme. Det er, at de her systemer, de måler dels på ventilationen, altså hvor mange liter per minut man ventilerer, og så sidder de ligesom og sampler, du kan se en slange her og en slange her, ned til en ilt- og CO2-analyzer, og så kan man altså bestemme fraktionen af ekspiratorisk ilt og CO2. Og så når man har den, og man har ventilationen, så kan man beregne iltoptagelsen. Problemet med de her systemer, det er, at der kan komme spyt ned i slangen, og hvis der kommer spyt ned i slangen, så har man ingen data, og så har man en meget sur forsøgsperson, for så får de ikke deres kondital at vide. Fordelen ved det er, at de står og måler hele tiden, og det vil sige, at du får det faktisk for hvert åndedræt, og på den måde er det let at ligesom tage, hvad var tallene lige før udmattelse. Herover kan vi have problemet,
at når vi samler op i posen, så skal vi jo have timet opsamlingen, så den forekommer lige før personen den er udmattet. Og det kan jo være svært at vide, hvornår det sker. Så når I nu er til øvelsen i næste uge, så kan det være en god idé at sige til sin forsøgsperson, at når du føler, at nu er der omkring 1 minut tilbage, før du er udmattet, så løfter du lige hånden, og så ved resten af gruppen, at nu skal man altså til at koncentrere sig og se at få opsamlet noget luft. Får man ikke opsamlet noget luft, jamen så har man ikke nogen iltoptagelse. Man kan ikke lige bede personen om at blive ved med at cykle, når de er udmattet. Det skulle de meget gerne ikke kunne. Så der er det altså vigtigt lige at være koncentreret. Så når I står derovre, nu har jeg bare taget et eksempel fra en tilfældig person, eller et tænkt eksempel. Så det her, det er Douglas-sækken. Vi kender fraktionen af inspiratorisk ilt og CO2. Vi kan måle i denne her Douglas-sæk, kan vi måle fraktionen af ekspiratorisk ilt og CO2. Så nu har jeg lige taget nogle tilfældige tal her. Vi kan måle volumen i posen. Og hvis vi også har husket med et stopur og tage tid på, hvor lang tid vi har samlet op, så kender vi altså ventilationen i liter per minut. Så i det her tænkte eksempel har vi altså 100 liter per minut. Vi har, at der er forsvundet 4% ilt, og det vil sige, at iltoptagelsen må altså være 4 liter per minut. Og hvis vi leger, at han vejer 100 kilo, så vil han altså have et kondital på 40. Så simpelt er det i princippet. Det eneste, man lige skal huske, det er, at kondital og iltoptagelse angiver man altid i STBD, så det skal man lige regne op til. Skal vi lige se et spørgsmål, der bliver spurgt. Der bliver spurgt til, hvor høje laktatniveauer man kan have. Altså jeg har personligt i en roer engang målt, jeg tror det var 31 millimol, det var en arterie. De kan nå ekstremt høje niveauer, de her roer. Og det er jo fordi, det er de her 6 minutter, hvor det giver den fuld gas. Så de er ligesom vant til at arbejde med meget laktat. Så typisk i gamle dage sagde man, at ens syregrænsen den lå på 4 millimol. Det er man gået lidt væk fra, fordi det ikke er så præcist. Det er altså meget trænerbart, hvor meget man kan tolerere af laktat, hvor meget man kan æde sig selv. Yes. Så kommer spørgsmålet selvfølgelig, når man cykler derover, og personen på et tidspunkt siger, nu er jeg udmattet, jamen hvordan ved jeg, at jeg rent faktisk har fundet den maksimale iltoptagelse? Så der har man opstillet nogle kriterier, og man snakker generelt om 4 kriterier. Så det ene, man kan kigge efter, det er der et plateau i iltoptagelsen? Så det er det, der er tegnet her. Så det kan være svært, når I står derovre med Douglas-sække, for det er ikke sikkert, at I får så mange sække, at I kan bestemme, om der rent faktisk er et plateau. Men det er altså en af kriterierne, man normalt kan bruge. Så kigger man på det, der hedder RIR-værdien. Og hvad søren er det for noget? Så RIR, det er volumen af CO2 divideret med volumen af ilt. Og RIR er altså målt over lungerne. Og der differentierer man mellem, hvad der er målt over lungerne, og hvad der er målt nede på cellulært niveau, altså nede ved muskulaturen. Det kalder man så RQ. Så er man i en steady state situation, så vil RQ være det samme som RIR. Men I måler altså den her RIR-værdi til øvelsen. Og der gælder, at hvis man bruger fedt som energisubstrat, så vil man have en RIR på 0,7. Jeg skal lige sige, at de her tal, det er altså ikke noget, I skal kunne, for det hører jo egentlig til modul 6, men det er mere, så I har en idé om, hvad er det her RIR. Så forbrænder man rent fedt, så er det altså sådan, at for hver 16 mol CO2, så har man 23 mol ilt, og det vil sige, at man får et RIR på 0,7. Er det kulhydrat, så hedder den 6,6, og så får man en RIR-værdi på 1. Altså der bliver udskilt lige så meget CO2 som optaget ilt. Så har man jo også protein.
Men i og med, at protein det udgør så lidt af vores energiomsætning, giver cirka 5%, så vælger man altså at se bort fra den. Så normalt vil man sige, at hvis man har en RIR på 0,85, så må det altså betyde, at man bruger halv fedt og halv kulhydrat som energisubstrat. Kommer man over 1, og det var jo det, der var vores kriterie, så betyder det altså, at man udskiller mere CO2, end der optages ilt, så man hyperventilerer. Og det er altså et af kriterierne, man kan bruge i forhold til, om man har nået sin maksimale iltoptagelse. Så jeg har valgt at skrive 1,15. Det er sådan, det er i øvelsen. Andre de siger 1,1, og nogle siger 1,2. Så der er ikke nogen fast grænse. Men I skal altså se på i øvelsen, var forsøgspersonen over de her 1,1 vil være jeres kriterie. Så det næste kriterie kan være, at personen simpelthen siger, at jeg er udmattet. Er det cykling, så kan det være, at jeg har sagt til dem, at I skal køre over 60 omdrejninger per minut, eller stopper jeg der. Hvis de så ikke kan holde de 60, så definerer man det som udmattet. Og den sidste, man så kan se på, det er, jamen har den her testperson nået sin forventede makspuls? Der er det selvfølgelig bedst, hvis personen kender sin makspuls. Kender man ikke sin makspuls, så findes der de her formler, og den klassiske er jo 220 minus alderen. Der er så nogen, der har fundet ud af, at ved at måle en hel masse forskellige personer, at det er mere præcist, hvis man siger 208 minus 0,7 gange alderen. Om I bruger den ene eller I bruger den anden til øvelsen, det er ikke så vigtigt. Og selvfølgelig kender personen sin makspuls, så er det bare den, I bruger som kriterie. Så makspulsen kan jo ikke trænes, den er genetisk bestemt, og så er den bestemt af ens alder. Der er noget data, der tyder på, at hvis man træner rigtig meget, så kan man måske nedsætte denne her aldersrelaterede fald i ens makspuls. Men den vil falde med alderen, det er helt sikkert. Så som skrevet her, så siger man typisk, at 2 ud af de her 4 kriterier skal være nået, for at man kan bruge testen til noget. Altså sige, at man har nået den maksimale iltoptagelse. Så som sagt kan denne her være svær til øvelsen. Så kan I bruge de 3 andre, hvis I ikke har fået sække nok til det. Godt. Det plejer at være ret skægt. Vi har jo den udfordring nu, at øvelsen den har jo ikke kørt under det her covid-19. Så der har grupperne fået udleveret noget data, og før covid-19, der eksisterede den her øvelse ikke. Så I bliver de første, der kommer til at lave den her max-test. Men det skal nok gå godt, og det plejer som sagt at være meget skægt. Yes, så det var denne her del af det med Douglas-sættene, som vi skal lave til øvelsen. Så som sagt, så kan man også måle den indirekte. Så det kunne være for eksempel, hvis man ikke har det her udstyr til at måle den. Eller det kunne også være, at man har nogle patienter, hvor man ikke vil have dem op og arbejde alt, hvad de kan. Jamen så kan man altså lave den submaksimal og alligevel få en idé omkring, hvad er deres maksimale iltoptagelse. Så her er den mest brugte, det er det, der hedder topunktstesten. Og den går altså ud på, at man skal have kreeret 2 punkter, der viser sammenhængen mellem arbejdsbelastning i watt og personens puls, altså hjertefrekvens. Så de her 2 punkter, dem måler man ved, at man sætter sin person til at cykle, i det eksempel ved 100 watt. Og så når der er gået 4-5 minutter, så måler man altså pulsen og plotter den ind i sit diagram. Så øger man modstanden på cyklen, og der er det klart, at jo større afstand der er mellem de 2 punkter, jo mere præcis vil testen umiddelbart være. Omvendt kan man sige, hvis man har en patient, hvor man ikke vil have dem op og presse sig, så skal man jo passe på med at tage arbejdsbelastningen for højt op. Men igen, man øger belastningen, og så efter 4-5 minutter, så måler man igen pulsen. Og så er ideen altså med topunktstesten, at vi nu skal ekstrapolere op og sige, hvad ville arbejdsbelastningen være, når personen er oppe på vedkommendes makspuls. Så man antager altså, at der er en lineær sammenhæng mellem arbejdsbelastning og pulsen.
Så i det her tilfælde, så er det altså 350, har jeg bare taget her. Så skal jeg jo huske, at det ikke er al den energi, der bliver produceret, som går til at drive pedalerne rundt. Det var de her 18-25%. Så i det her eksempel har jeg lige antaget den med 20, så jeg skal gange med 5. Så har jeg altså, hvor mange watt skal personen producere for at træde 350 watt. Og det er jo altså joule per sekund, så for at få det om per minut, skal jeg gange med 60. For at få det om til kilojoule, så skal jeg dividere med 1000. Så ved vi, at hvis man bruger ren kulhydrat, så kan 1 liter ilt producere 21,1 kilojoule. Så det kalder vi iltens kaloriske værdi. Og regner man så det her ud, så vil man få, at den her person har en maksimal iltoptagelse på 5 liter per minut. Skal I se, er der ikke en del usikkerheder forbundet med kun at bruge 2 punkter? Jo, det kommer vi til lige om lidt. Nu har jeg bare taget den sådan her og skrevet de 5 liter. Der er også mange, når de laver den her test, så vil de sige, at det er jo, hvad det kræver at træde 350 watt. Så oven i det skal vi lægge basalt stofskiftet. Så man kan også vælge at lægge typisk 250 ml ilt per minut oveni. Og så sige, at den er 5,25. Det er lidt forskelligt, hvordan man gør det. Men jo, en masse usikkerheder. Så fordelen er jo selvfølgelig, at man skal ikke op og arbejde max. Så har man en eller anden kold-patient for eksempel, hvor der kan også være visse typer hjertesvigt, hvor man ikke vil have dem helt op og arbejde alt, hvad de kan. Så er det selvfølgelig en fordel. Og det andet er, at det kræver jo det her specialudstyr, så det kræver ikke, at du har de her ilt- og CO2-analyzers og kan måle ventilationen. Så har man en cykel, der kan måle watt, og så kan man i princippet bare palpere og måle hjertefrekvensen, så kan man altså lave topunktstesten. Så det er klart, for det første så antager man denne her lineære sammenhæng. Den holder nogenlunde, vil jeg så sige. Næste antagelse, det er jo denne her makspuls, og det kan altså variere en del. Den her 220 minus alderen, der kan være store forskelle. Kender man personens makspuls af en eller anden grund, så kan man selvfølgelig bare vælge at bruge den til sin udregning. Så antager man jo den her nyttevirkning. Jeg sagde 18-25%. Man ved jo ikke, om den her person har 18 eller har 25. Så der ligger jo en usikkerhed i det. Og så antager man jo også, at alt arbejdet er aerob. Ellers skulle man jo ikke lave den her ekstrapolering, hvis der også var anaerobt arbejde. Så der er selvfølgelig nogle usikkerheder ved den her, men også nogle fordele. Den er stadigvæk meget brugt. Den anden, det er den, der hedder watt-max-testen. Den ligner lidt, men der skal man op og arbejde alt, hvad man kan. Den er mere præcis. Man kræver så, at man arbejder max. Kig på tiden. Godt. Ja, jeg skal lige høre nogle spørgsmål til den her del. Jeg kan lige skrive det i chatten. Det er der ikke. Så jeg går lige så småt i gang med den næste del, så tager vi lige en pause. Så det store spørgsmål, det er selvfølgelig, hvad er det, der afgør, om man har 3 liter per minut, eller man har 5 liter per minut i maksimal iltoptagelse. Og det handler jo om, at man skal have transporteret ilten ud fra luften omkring sig, så skal man have den ind gennem lungerne ind i kredsløbet, og man skal have den transporteret ned til sine aktive muskler, hvor den så skal forbruges af skeletmuskulaturen. Og der er jo sådan en hel masse kaskader, kan man sige, eller ting undervejs, der potentielt kunne gå ind og begrænse ens maksimale iltoptagelse. Så den første vil jo være, at hvor god er vores lunger til at få iltet blodet. Så er de ikke så gode til at få iltet blodet, så kunne der altså udgøre en begrænsning i forhold til vores maksimale iltoptagelse. Det næste kunne jo så være det her med at få transporteret det iltede blod rundt i kredsløbet og ned til vores skeletmuskulatur. Så det kunne jo dels være hjertets pumpefunktion,
Men det kunne jo så også være, hvor meget hæmoglobin vi har i blodet. Det er jo det, som ilten den binder sig til. Nede i skeletmuskulaturen, jamen der kunne jo være noget med at dels være blodgennemstrømningen, og den blodgennemstrømning, der er den matchet præcis til de muskelfibre, der er aktive, eller har vi også sådan lidt spild i og med, at vi måske perfunderer inaktive muskelfibre. Så kunne det jo være et problem i forhold til at få ilten fra blodbanen ind til muskelfiberen, så det vil vi kunne se på et iltekstraktion. Der kunne være et problem med at få offloadet vores ilt fra hæmoglobinen, og der kunne, som sagt, det ligger lidt under muskelblodgennemstrømning, og være et problem med at få nok blodgennemstrømning ned til de aktive muskelfibre. Inde i musklen kunne der ligge et begrænsning i forhold til, hvor meget energisubstrater vi har. Så hvis vi for eksempel ikke har mere glukose til rådighed, det kan også være, at vores mitokondrier ikke er i stand til at bruge den ilten for tilbudt. Der kan ligge noget i forhold til muskelfiberne, så hvis vi har mange type 2 fibre, som ikke er så gode til at arbejde aerobt, så kunne de også måske udgøre en begrænsning, og så mængden af enzymer i forhold til at bruge ilten aerobt. Så det her er ligesom alle de ting, det kunne være plottet sammen. Og jeg siger ikke, at de alle sammen er vigtige, det kommer vi til at kigge lige på om lidt. Men det er ligesom alle de potentielle faktorer. Så nu tager vi lige lungerne, og så holder vi en pause. Så det her er simpelthen taget for et forsøg, hvor der er målt i hvile, og så er der målt ved stigende arbejdsbelastninger op til den maksimale iltoptagelse, så det er altså 100%. Og kigger vi her, nu skal jeg måske starte med at sige, det der hedder hvile her, det er faktisk taget efter, at forsøgspersonerne kan forestille heroppe, de har varmet op i et kvarter, og så har man bedt dem om lige at sidde, og så har man sat testen i gang. Så her der er lidt hyperventilation, så det er det, man faktisk kan se her, kan man se lidt højt PaO2. Det er fordi, de hyperventilerer. Men kigger man her under arbejde, så kan I se, at den er 101 her, og så falder den lidt, og så begynder den faktisk med at stige igen, så den har sådan en U-form PaO2. Så det viser jo umiddelbart, at når vi kommer op her på max, så er der altså ikke noget problem, synes der, med at få ilten fra lungerne over i blodbanen. Var der et begrænsning i forhold til den, så vil man jo forvente, at PaO2 der vil falde i løbet af sådan en test her, og det gør den altså ikke. Faktisk så stiger den lidt til sidst, og det er altså et tegn på, at personen hyperventilerer, og alligevel følger ilten altså med over. Kigger man på saturationen, så kan I se, at her ligger den på de her 98, og så kan I se, at den falder. Så saturationen følger altså ikke umiddelbart PaO2'en. Kigger vi lige på hæmoglobinen, så læg mærke til, at her under sådan en cykeltest, så stiger den faktisk. Det er jo ikke fordi, at vi får mere hæmoglobin, men det er fordi, at der forsvinder plasma fra blodbanen, når vi arbejder. Så på den måde, så sker der en hemokoncentration, fordi at plasma forsvinder, så vi får en højere hæmoglobinkoncentration. Og regner man så iltindholdet ud, så kan I se, at det rent faktisk stiger under sådan en cykeltest. Og når det stiger, på trods af at saturationen falder, så er det altså fordi hæmoglobinkoncentrationen den går op. Så hvad kan vi bruge det her til i forhold til lungernes begrænsning? Jamen dels så viser det her, illustrerer denne her del, at der synes altså ikke at ligge en problematik i forhold til ventilationen og i forhold til at få ilten over i vores blodbane. Til gengæld synes der at ligge en problematik i at få vores ilt fra blodbanen, altså det der er fysisk opløst, til at binde sig til vores røde blodceller, i og med saturationen den falder lidt. Og når den gør det, så handler det jo altså om denne her forskydning af kurven. Så det her er så i forhold til pH. Så når pH den falder, så får vi altså den her forskydning af iltbindingskurven. Nu går jeg lige tilbage her. Så kan I altså se pH hernede.
Hvis vi bare tager arteriesiden, hvordan den falder fra de her 7,4 til 7,2. Så det kan altså delvist forklare det her fald i saturationen. Og den anden del er temperaturen. Og i det her forsøg, der havde vi stukket et termometer ned i halsen på dem, og de lå i gennemsnit på 41 grader ved udmattelse. Så der sker altså en kraftig temperaturøgning under sådan en max-test. Og det spiller så også en rolle i forhold til den her fald i saturationen, fordi den forskydes til højre. Så man kan sige, at denne her ændring, den er altså en naturlig konsekvens af den her ændring i iltbindingskurven. Og det kan selvfølgelig udgøre en begrænsning i forhold til den maksimale iltoptagelse. For man kan sige, at hvis vi ikke havde det her fald i saturationen, jamen så ville vi jo så kunne have endnu mere ilt ude i vores arterieblod, og på den måde forsyne vores muskler med endnu mere ilt. Men den er altså relativt lille. Det her fald har altså ikke en helt stor betydning. Så det er ligesom det, jeg prøver at opsummere hernede. Det virker til, at lungerne de ikke har en problem med iltblod. I sådan nogle tests vil typisk, det afhænger meget af kropsstørrelse, men det er sådan 120-170 liter per minut i ventilation. Og kigger man på maksventilation, så igen afhængig af kropsstørrelsen, jamen, så kan man som regel godt komme op på 200 liter per minut. Så faktisk er ventilationen ikke maksimalt under sådan en makstest. Så det siger selvfølgelig også noget om, at det nok ikke er lungerne, der begrænser. Godt. Så pauser jeg lige. Jeg tager lige et spørgsmål. Hvad driver pH-ændringen? Ja, laktat. Det gør den. Jeg kan ikke huske, om jeg har dem med her. I kan se her. Så det er altså arterieblod 16,4 millimol per liter. Det er relativt meget i laktat, så det er det, der driver pH-faldet. Godt. Jeg pauser et kvarter, og så fortsætter vi kvart over. Okay, så fortsætter vi. Så godt der. Så det var altså lungerne. Så nu fortsætter vi videre i kredsløbet, og det er altså så over til den centrale cirkulation, eller primært hjertet. Så kigger man sådan mellem atleter, så her har jeg taget for eksempel eksempler, så vil man se, at der er en tæt sammenhæng mellem personers maksimale iltoptagelse og deres centrale kredsløb eller centrale cirkulationsevne til at forsyne musklerne med ilt. Så ilttilførslen den vil jo være et produkt af hjertets minutvolumen gange med iltindholdet i blodet. Eftersom vi har set, at den her er relativt konstant, så er det altså primært en ændring i minutvolumen. Så man kunne også have skrevet minutvolumen her, og så er der altså en tæt sammenhæng mellem maks minutvolumen og med den maksimale iltoptagelse. Lidt længere ned, så her der er elite kvinder, og de mørke det er elite mænd, hvor man har målt deres maks minutvolumen, minutvolumen og deres maksimale iltoptagelse. Så igen, så synes der at være en tæt sammenhæng mellem de to faktorer, primært angivet i deres slagvolumen. Så det her er, så vidt jeg ved, det højeste, der nogensinde er målt, lidt over 40 liter per minut i minutvolumen. Så det vil jeg sammenligne forskellige personer. Så tager man nogle personer, og så henholdsvis inaktiverer dem og træner dem, så vil man se igen, at der er en tæt sammenhæng mellem den maksimale iltoptagelse og mellem den maksimale minutvolumen.
Så det her amerikanske college-studerende, som man har lagt i en seng, jeg tror det var i 21 dage, 14 dage tror jeg det var, altså hvor de har været totalt inaktive, så det var sådan noget med, at hvis de skulle på toilettet, så blev de altså båret derud. Og så efter de her 14 dage, jamen, så har man så trænet dem hårdt i en periode, og så ser man altså igen den her sammenhæng. Når de har været inaktive, jamen så er VO2 max faldet, og det samme er deres maksimale minutvolumen. Og når man så træner dem, så er der igen den her sammenhæng, som er angivet her. Så hvad er det præcis, der foregår med hjertet, når man laver eksempelvis sådan en max-test her? Så faktisk det her billede, det er taget fra den figur, jeg viste jer før med lungerne. De parametre altså taget herfra. Så her har personerne altså cyklet på forskellige procenter af deres max, med mange målinger her tæt på max, for at se, hvad er det, der foregår, når man kommer tæt på sin VO2 max. Og så er minutvolumen, den er altså beregnet med fikst princip. Så det er det her med iltoptagelsen, og så blodprøven før lungerne og efter lungerne, og så har vi hjertets minutvolumen. Og så kan vi se, at det ser nogenlunde sådan her ud. Så hernede er altså arbejdsbelastningen, udtrykt i procent, og deres minutvolumen. Så læg mærke til, hvor flot den stiger lineært her, indtil de kommer op på cirka 90%, så flader den altså ud. Og hvorfor flader den ud? I kan se, at hjertefrekvensen den bliver ved med at stige. Så det er altså fordi, at hjertets slagvolumen den falder. Og så sidder jeg selvfølgelig og tænker, hvorfor foregår det her? Det kommer jeg ikke til at dække lige nu. Og jeg har jo heller ikke svaret på det. Det er stadig ikke noget, der bliver forsket i. Men det er i hvert fald meget klart, at slagvolumen den falder tæt på VO2 max. Og det gør altså, at hjertets minutvolumen den kan ikke stige mere. Så man kan sige det her med, at der er en tæt sammenhæng mellem ændringer i VO2 max og ændringer i minutvolumen, dels mellem personer, men også når man træner og inaktiverer personer. Og så det, at den flader ud, det giver jo en indikation på, at der foregår i hvert fald et eller andet med hjertet i forhold til at begrænse VO2 max. Så nu gør vi det i stedet for, at vi lige angriber det fra en anden måde. Så har man denne her lidt fjollede arbejdsmodel. Det er også den, I stiftede bekendtskab med i forbindelse med mikrocirkulationen. Så her der arbejder man altså kun med sin kvægtriceps. Og man kan sige, når man kun arbejder med 3-4 kilo muskelmasse, jamen så kan hjertet jo ikke være begrænsende i forhold til, hvor meget ilt de kan optage og forbruge. Fordi det er jo sådan en lille muskelmasse, så det burde hjertet jo sagtens kunne følge med. Og så når muskelmassen er lille, så ser man også denne her fuldstændig lineære sammenhæng mellem arbejdsbelastning og mellem blodgennemstrømningen. Hvis jeg så tager det her punkt herude, så det er altså 60 watt og lidt over 6 liter per minut, og så måler jeg, hvor stor deres kvægtriceps den er. Så kan jeg altså så regne ud, hvor meget kan muskel blive perfunderet per kilo muskel. Så får man altså, at en muskel den kan perfunderes med 2,5 liter per minut per kilo muskel. Og så kan jeg så lave en udregning, der hedder, at hvis jeg bare skal aktivere 15 kilo muskler, så det vil være for eksempel begge mine ben, det passer nogenlunde med 15 kilo, så vil det altså kræve, at jeg har en minutvolumen på 38 liter per minut, for at kunne perfundere 15 kilo muskler optimalt. Og 38, det var jo meget, meget tæt på det højeste, der nogensinde er målt, og det er altså for unge utrænede. Så det vil helt sikkert være over den kapacitet, som hjertet har. Så det jeg prøver at vise her, det er ligesom at sige, jamen hjertet kan ikke optimalt perfundere 15 kilo muskel, for det vil være over kapaciteten. Tager man trænede cykelryttere, så finder man lidt højere værdier. Det er 385 så per 100 gram. Så det vil altså sige, at hvis de skulle optimalt perfundere 15 kilo, så ville det kræve en minutvolumen på 60 liter per minut. Og det er jo altså meget højere, end der nogensinde er målt.
Så ved at bruge denne her lidt fjollede arbejdsmodel, så kan vi jo altså vise, at muskler kan perfunderes meget mere, end det vi overhovedet kan opnå under helkropsarbejde. Og når jeg snakker helkropsarbejde, så er det altså eksempelvis cykling eller løb, hvor vi har en stor aktiv muskelmasse. Så det er sådan lidt bare for at summere den del op. Når muskelmassen er stor, som under cykling, så flader hjertets minutvolumen ud tæt på max. Og i og med, at hjertets minutvolumen den flader ud, jamen, så kan den jo heller ikke stige perfusionen nede i de arbejdende muskler. Så det her blodgennemstrømning til benet, kan I se, den flader også ud. Det gør den altså, fordi at hjertets minutvolumen flader ud. Er det en lille aktiv muskelmasse, så er der ingen problemer. Så kan I se, så stiger den bare lige hele vejen, og det samme ned til muskelmasse, ned til benene. Så det er altså kun under helkropsarbejde, at den her begrænsning gør sig gældende. Så her er en anden måde at anskue det på. Så det her for et gammelt forsøg tilbage i 70'erne, det her er nyere billeder, så de er altså ikke taget fra samme forsøg, men viser bare setup'et. Så her har man altså taget det nogle unge raske, og så har man sat dem til at cykle almindeligt med 2 ben. Og så efter 10 minutter, så har man bedt dem om at cykle med armene samtidig. Så det er det, den viser her. Her kan I se blodgennemstrømningen ned til benene. Så de laver det samme stykke arbejde hele vejen. Men lige så snart at armene bliver sat til, så kan I se, at så falder blodgennemstrømningen ned til benene. Og det må jo altså være fordi, at nu bruger vi også armene, så nu har de jo også brug for noget blodgennemstrømning, så de stjæler altså noget blodgennemstrømning på benene. Så hvis hjertet ikke var begrænset, så ville man jo have forventet, at blodgennemstrømningen til benene, den bare var blevet opretholdt. For det svarer jo til det metaboliske krav. Så det her forsøg viser jo sådan set, at jamen, der må være noget omkring, at hjertet har en begrænset pumpekapacitet. Så lige så snart at jeg aktiverer både arme og ben, jamen, så kan hjertet ikke følge med mere. Og så er det nødt til at nedsætte blodgennemstrømningen til det arbejdende muskler. Så her mål ved benene. Tag et spørgsmål. Det er 2,5 og 4 liter fra. Jeg går lige tilbage. Det var her. Så her, det her punkt her, altså blodgennemstrømningen til benene. Så det er taget, her er det angivet per 100 gram. Så man har altså målt, og det her forsøg er fra 1986, så der havde man ikke MR-scanner og så videre, så det er simpelthen målt ved, at man har med et målebånd har målt forskellige steder rundt om quadriceps, og så har man kunne estimere, hvad vejer quadriceps på de her personer. Så har man taget altså det her tal, og divideret med vægten af quadriceps, og så får man det her tal. Så det er den maksimale perfusion per minut per 100 gram muskel. Og så har man regnet videre med det her sagt, hvis jeg nu skulle have 15 kilo, hvad vil det give? Jeg håber, jeg svarer spørgsmålet. Ja, så her altså en hel masse eksempler på, at hjertet i hvert fald spiller en eller anden rolle i forhold til at begrænse den maksimale iltoptagelse. Det kan i hvert fald ikke blive ved med at stige i uendelighed hjertets minutvolumen, det er ret klart. Så hvad det er præcis, der gør, at den ikke kan det, det kender vi ikke svaret på. Man kunne sige, en ting, der kunne ske, det var jo, at hvis selve hjertet ikke er i stand til at udføre mere arbejde, altså selve myocytterne ikke bliver udtrættet, for eksempel, eller der opstår iskemi i hjertet, det vil jo så kunne gå ind og begrænse hjertets pumpefunktion. Så nu har jeg taget et eksempel, og det bliver lidt bagvendt, for jeg vil egentlig have startet lige med denne her del i den forelæsning, vi så ikke har haft. Men princippet her, det er altså, at man har taget en pacemaker, og så har man lagt den ind i højre atrium. Og så kan man af gode grunde, kan man ikke sende hjertefrekvensen, fordi så skulle man ind og smadre SA-knuden, det vil ikke være så godt. Men man kan øge hjertefrekvensen med sådan en pacemaker. Så man kan altså få hjertet til at arbejde hårdere på de her testpersoner.
ved simpelthen at lægge en pacemaker ind, og så øge hjertefrekvensen. Det er den blå, der er tegnet her. Og hvis I så ser på, hvad der sker, og man kan sige, hvis ens makspuls den var vigtig i forhold til præstationen, så vil man jo forvente, at de her forsøgspersoner, de vil kunne mere, hvis vi lige øgede deres puls, og specielt deres makspuls her. Men hvis I kigger herover på, hvad der sker med minutvolumen, så må man jo bare konstatere, at der sker ikke en dyt overhovedet. Og hernede er blodgennemstrømningen til musklerne. I kan se, når vi øger deres puls, sker ikke en dyt, fordi at slagvolumen bare falder tilsvarende. Så det her forsøg viser egentlig, at det her med, hvad ens makspuls er, det er måske ikke så vigtigt i forhold til ens præstation. Det synes at være noget andet. Man kunne spekulere i, når man kigger på de her grafer, hvor slående ens det er, så kunne man jo begynde med at tænke på, ligger begrænsningen måske et eller andet sted med at få nok blod tilbage til hjertet, sådan så det er klart, at hjertet kan jo ikke pumpe mere ud, end det får tilbage. Og det kunne man måske forestille sig, når der alligevel sker så slående lidt, når vi ændrer hjertefrekvensen. Men det jeg egentlig vil vise ved denne her, lige til den her forelæsning, det er, at vi kan jo regne ud, hvor meget arbejde hjertet det laver under det her cykling og med det her pacing. Så bruger man det, der hedder rate pressure product, og det er sådan set bare at tage hjertefrekvensen og så gange med det systoliske blodtryk. Så det systoliske blodtryk, det er jo det tryk, som hjertet skal generere for at pumpe blod ud. Så det er jo et mål for, hvor meget kraft hjertet skal lave, og hjertefrekvensen fortæller os jo noget om frekvensen, altså hvor mange gange per minut skal det gøre. Så når man ganger de her to tal sammen, så har man faktisk et rigtig godt mål på præcis, hvor meget arbejde hjertet det laver. Og der kan I se, at når man lægger den her pacemaker ind, jamen så stiger det her rate pressure product. Og det gør det altså, fordi at pulsen den bliver højere. Det er ikke sådan, at ham her, når vi havde den her pacemaker inde, at han så pludselig fik smerter i hjertet eller faldt besvimet om. Så hans hjerte kunne altså sagtens klare mere, når vi havde den her pacemaker inde, sammenlignet med, at når han ikke havde den inde. Så det her kan man bruge som et bevis på, at hjertet rent faktisk kan lave mere arbejde, end man normalt opnår under en makstest. Så det her er jo, hvad man normalt opnår under en makstest, og det her er, hvad vi kan få hjertet til at lave ved at lægge en pacemaker ind. Og i og med, at der ikke var tegn på iskemi her, så kan vi altså bruge det til at sige, at det ikke er myocytterne som sådan, der bliver udtrættet under sådan en makstest, og derfor så kan hjertets pumpefunktion ikke følge med mere. Måske det her kan det være, fordi hjertet ikke når at blive fyldt helt inden systolen. Det er en rigtig god pointe, det der er blevet spekuleret meget i, om fyldningstiden går ind og bliver et problem. Jeg kan lige prøve at gå tilbage. Gå tilbage til den her, så man kunne spekulere i, om slagvolumen falder her, fordi at hjertefrekvensen bliver så høj, at fyldningstiden bliver så kort. Nu er det jo sådan, at det her er jo drevet af sympatikus, og det sympatikus også gør, det er jo, at det får pumpet calcium hurtigere ind i SR, når vi skal have diastolen. Så når du har en højere hjertefrekvens, så har man jo faktisk også en hurtigere afslapning af hjertet. Og den her hurtigere afslapning af hjertet, den er jo så med til at skabe undertryk inde i hjertet og til at suge blod ind i hjertet. Så hele den her proces, det hjælper til fyldning af hjertet. Og det er aldrig blevet vist i mennesker, at der opstår en pooling af blod uden for hjertet, når hjertefrekvensen den stiger. Så der er ikke nogen beviser for, at en nedsat fyldningstid går ind og begrænser slagvolumen. Det er der faktisk ikke. Jeg har ikke tegningerne med, men vi har faktisk målt det her fyldningstryk i det her forsøg. Og de viser ikke umiddelbart heller, at når man pacer, at der opstår et problem med, at der pooler blod uden for hjertet.
Så det her er jo en kunstig situation, der øger jeg hjertefrekvensen, men jeg har ikke en stigning i sympaticus. Så der har jeg ikke den her hurtigere fjernelse af calcium ind i SR, når jeg pacer den. Så hvis der var et problem med fyldningen, så burde jeg umiddelbart kunne se det her. Og nu har jeg som sagt ikke data med, men det kan vi ikke se. Men det er en mulighed, absolut. Yes. Så her absolut en begrænsning. Og indtil for 10 år siden, der var der en, nu er gammel, måske 20 år siden, var der en kraftig diskussion omkring, at man havde skandinaverne, de sagde hjertets minutvolumen, og tog man andre steder hen i verden, specielt over i Californien, så sad der nogen, der argumenterede for den her del, at det er det, der begrænser. Nu skal vi kigge på det om lidt, men efterhånden er man altså enige om, at hjertets minutvolumen, det er den væsentligste begrænsning i forhold til den maksimale iltoptagelse. Check. Så går vi ned i skeletmuskulaturen, så nu skal vi lige kigge på de her dele, og måske også lidt på dem her. Så hvis vi lige tager tilbage til det her, jeg sagde med, at når man laver den her lidt fjollede arbejdsmodel, jamen så var muskelmassen så lille, at der kan altså ikke nogen begrænsning i forhold til hjertet og i forhold til en optimal perfusion, mens det var herovre. Så de her tal, henholdsvis den her røde prik, og gule prik og den her gule prik, hvis vi tager dem og regner lidt videre på dem, så får man noget, der ser sådan her ud. Så det her er altså ud fra fikst princip. Dels har man målt flow, det er gjort med det, der hedder termodilution, og så er der altså taget blodprøver fra den femorale arterie og fra den femorale vene, og så kan vi altså beregne benets iltoptagelse. Og så kan I altså se, at når man laver de her knæekstensioner, det her arbejde, så kan man opnå denne her iltoptagelse ned i skeletmuskulaturen. Og når man laver cykelarbejde, så opnår man kun denne her iltoptagelse ned i muskulaturen. Og det hænger jo sammen med det, jeg sagde, at perfusionen den er altså lavere herover sammenlignet med her under cykelarbejde. Så det er det, der er vist her. Så det her er jo ikke en normal arbejdsform. Der findes ingen konkurrencer i det her. Det her er en normal arbejdsform, ikke? Helkropsarbejde, cykling, løb. Og det vi viser her, det er jo faktisk, at når man normalt er ude og cykle alt, hvad man kan, så når man altså ikke musklernes kapacitet for at optage og forbruge ilt. For hvis jeg laver den her fjollede arbejdsform, så kan jeg få musklerne til at optage og forbruge mere ilt. Så musklerne kan altså optage så meget her, men under helkropsarbejde kan vi kun få dem til at optage så meget her. Fordi at vores hjerte er ikke i stand til at forsyne musklerne med tilstrækkeligt med ilt, fordi det er begrænset. Bare for at vise her, det er sådan nogle rådata, ikke? Så hvis vi tager prøver her fra den femorale vene, så er det jo det, der dræner skeletmuskulaturen. Så det dræner jo den aktive skeletmuskulatur. Den femorale vene vil også dræne den inaktive skeletmuskulatur, og så huden og knoglerne og fedtvæv selvfølgelig også. Så måler vi iltmætningen her i den femorale vene, så kan I se her i det her forsøg, så er den altså 8%. Går jeg over og tager det her, det er nogle ældre herrer, så kan I se, at der er nogen, der er helt ned til under 3% i saturation i den femorale vene. Og når saturationen er 3% her, så må det immervæk betyde, at hvis vi tog en prøve inde i skeletmuskulaturen, inde i en aktiv skeletmuskulatur, så må den være meget, meget tæt på 0. Ellers kan den jo ikke være 3 eller 4, eller hvad de ellers har heroppe. Den må være meget tæt på 0 inde i skeletmuskulaturen. Så det viser jo altså også, at vores skeletmuskulatur den er i stand til at optage og forbruge stort set alt den ilt, den får leveret. Så problemet under helkropsarbejde, det er bare, at der kommer ikke nok ilt ned til skeletmuskulaturen. Og det er så tilbage til hjertet. Det håber jeg giver mening. Så bare sådan for at opsummere, som sagt ventilationen,
Selvfølgelig en lille begrænsning i og med, at saturationen ikke er 100% ude i arterieblodet. Men umiddelbart så synes ventilationen altså ikke at udgøre en begrænsning. Og så når vi snakker helkropsarbejde, som jo er det, der er relevant, jamen så er det jo altså hjertet. Og som jeg viste jer de her forskellige måder, er det blevet vist på, at hjertet altså spiller en vigtig rolle i at begrænse den maksimale iltoptagelse. Så igen, makspulsen, den synes ikke rigtig at gøre noget, og heller ikke hjertets arbejdskapacitet. Så hvad præcis det er i hjertet, det kan man altså ikke svare på endnu. Godt. Så her, ikke? Slagvolumen primært. Man kan selvfølgelig ikke sige, nu har vi lavet en akut ændring i hjertefrekvensen. Hvis man kronisk øgede en persons hjertefrekvens til 250, så ved vi jo i teorien ikke, hvad der så vil ske. Derfor den her røde streg. Og så er det også klart, at hvis man tog en masse EPO, og ens hemoglobinindhold steg, jamen så kan der jo være mere ilt i blodet, og det kunne jo også hjælpe til, at man får en højere iltoptagelse. Det vil det jo gøre i teorien, eller i praksis også. Og så kan man sige, at der er måske en lille plads til at forbedre ens iltekstraktion. De data, jeg viste, jeg var for trænet. Tager man nogle utrænede, jamen så ser man typisk højere saturationer. Så det er noget, der kan trænes lidt. Og man kan faktisk også træne og blive bedre til at sende blodet hen til præcis de aktive muskelfibre inde i sin muskulatur. Men her ligger den primære begrænsning altså. Ja, så for at man kan kalde noget konditionstræning, hvis man eksempelvis vil forbedre sin maksimale iltoptagelse, jamen så siger man som hovedregel, at intensiteten skal være over et vist niveau. Typisk, at man skal blive forpustet. Det skal have en vis varighed. Der har man tidligere sagt en halv time. Nu er der begyndt med at komme sådan nogle HIIT-træningsformer frem, hvor man laver det ekstremt høj intensitet og faktisk er kortere varighed, som også har vist at have en effekt på konditionstræningen. Men det er sådan en tommelfingerregel, en halv time. Så skal man gentage træningen, og hvor ofte man skal gentage det, det er svært at sige, for det afhænger af, hvor hårdt det har været, og hvor langt man har trænet tidligere. Men som regel vil man sige flere gange om ugen. Og så skal man altså have en passende pause mellem hver træningspas. Og hvorfor nu det? Jo, her er det vigtigt at huske, at når man træner, så bliver man jo faktisk dårligere, man nedbryder. Så det er det, der er vist her. Så her vil være efter et træningspas, og så vil man i timerne og dagene efter et træningspas, vil kroppen så restituere sig. Og så skulle der meget gerne komme det, som hedder en superkompensation, som vil sige, at kroppen den bliver lidt stærkere, end den var, før man lavede sit træningspas. Og kunsten er så at time sin træning til, at man har det næste træningspas, når man ligger på den her superkompensation. Træner man for hurtigt, så kan man få en formkurve, der ser sådan her ud. Det er det, vi vil kalde overtræning, hvor man bliver dårligere og dårligere med tiden. Timer man sin træning, så man ligger her ved udgangsniveauet, så vil det nok komme til at se sådan her ud. Rammer man sin superkompensation, jamen så kan man få en stigende formkurve. Og hvor lang tid der skal være imellem, det kan jeg desværre ikke svare på, for det afhænger helt af, hvad man har lavet, og lige præcis hvem det er, der har trænet. For der er også forskel i, hvor god man er til at restituere, og udgangsformen og sådan noget. Men det er altså, at kunsten er at time sine træningspas, så man ligger der. Så lige omkring hjertet, den har jeg vist med for sådan at fjerne en gammel skrøne. Så her er angivet effekten af træning på venstre ventrikel. Så her er hulrummets størrelsen, og her er altså på vægttykkelsen. Så kigger I på cykelryttere, for eksempel, der har trænet i mange år, så kan I se, at både vægttykkelsen og hulrummet, det stiger inde i venstre ventrikel. Så har der været en sådan skrøne med, at laver man styrkeløft, så det kunne være hernede,
altså har det kun en effekt på vægtykkelsen, men bemærker, at det har altså også en effekt her på hulrummet. Så man har altid samme effekt, men det er klart, at alt efter hvad for en træningsform man laver, så vil der være forskel på den. Og det er, som det indikerer, mest hulrummet her i de her udholdenhedsidrætsgrene sammenlignet med vægtløftning. Man ser den her effekt. Men den er der altså begge steder. Så effekten af træning på blodvolumen. Klassisk eksamensspørgsmål. Så her har vi utrænet, her har vi trænet og eliteudøvere. Og bemærk, at jo bedre form man kommer i, jo større bliver ens blodvolumen. Og blodvolumen er jo hovedsageligt sammensat af plasma og erytrocytter. Og læg mærke til, at begge dele de stiger med træning. Så både plasmaen og erytrocytvolumen. Der sker som regel det, at erytrocytvolumen den stiger mere end plasmavolumen. Og det vil altså gøre, at kigger man på elitetrænet sammenlignet med utrænet, så vil man typisk se en lidt lavere hæmatokrit. Så jo bedre form man kommer i, jo lavere hæmatokrit får man. Enten får man ingen ændring, eller så bliver den lidt lavere. Så har man en meget høj hæmatokrit, f.eks. hvis man har taget doping, så er det en rigtig dårlig idé at sige, at det er fordi man er i god form. For der sker altså faktisk det omvendte med træning. Så her er et eksempel. Hende er Annette, hun besluttede sig for at løbe et maraton om dagen i et helt år. Og den sidste dag skulle hun vist løbe 2. Og så prøvede vi bare for skægs skyld at måle hendes hæmatokrit. Så læg mærke til her udgangspunktet på 42, og så lige da hun var gået i gang, så det efter en måned, så er det faktisk faldet med 10 procentpoint. Så det er klart, at selvom hun er i rigtig god form, jamen så er det jo hårdt for kroppen at løbe et maraton hver dag. Og hun vil helt klart komme i bedre form. Så det her fald, det er altså drevet af, at hun er i gang med noget for det første ekstremt hårdt. For det andet, så kan det være drevet af, at når man løber, så kan det rent faktisk ødelægge ens erytrocytter. Så det kan bidrage til det her fald i hæmatokritten. Og så er det fænomen, at når man går i gang med noget hårdt, så er det som regel plasmavolumen, der stiger først, og så senere kommer stigningen i erytrocytvolumen. Det tager ligesom længere tid. Så det kan simpelthen være, at hendes plasmavolumen den bare er steget ekstremt meget her i starten, og så senere er erytrocytvolumen så kommet på. Og så ligger den så stabilt resten af tiden. Så her der er cykelryttere, der skal være med i Tour de France. Så selvom man er elite cykelrytter, så er Tour de France rigtig hårdt. Så man vil forvente i løbet af så Tour de France, at hæmatokritten den falder. Så kan I se, nu skal jeg ikke pege på hvem, men en af dem her blev faktisk knaldet for doping. Og det er noget af det, man går ind og kigger på nu i blodpladsen. Det er de her udsving i hemoglobin. Så den eneste gode grund, man kan sige, at man har en pludselig stigning i hemoglobin, det er, hvis man er ekstremt dehydreret, og ens plasmavolumen den falder. Så kan hemoglobinniveauerne gå op. Og ellers så må det jo være fordi, at hemoglobinen er kommet andet steds fra lige pludselig. Det er altså sådan nogle ting, man lægger mærke til med blodpladsen. Ja. Så lige den sidste ting her omkring træning, det er effekten på blodgennemstrømningen. Der skulle man jo umiddelbart tro, at det er sådan, at når man kommer i bedre form, så stiger ens blodgennemstrømning. Men der sker sådan set lige det modsatte. Så de her forsøgspersoner har bare fået trænet det ene ben i en vis periode, og så har man sat dem til at arbejde med henholdsvis det trænede og det utrænede ben på samme antal watt. Og så kan I se, at når det trænede ben der arbejder, den trænede muskel, så er blodgennemstrømningen faktisk lavere, end når det utrænede ben der arbejder. Og det hænger jo også sammen med, at man får flere kapillærer, når man kommer i god form. Og når man får flere kapillærer, jamen så forbedres betingelserne altså for diffusion af ilt.
Så det gør, at man kan ekstrahere mere ilt ved samme arbejdsbelastning. Og er man bedre til at ekstrahere ilt, jamen så er der jo også behov for mindre blodgennemstrømning, og derfor så falder blodgennemstrømningen på en given belastning. Ja, så husk det her, det er submaksimalt. Det er klart, at når musklen er trænet, ja, så vil den kunne mere max. Så det her er altså taget på en submaksimal belastning. Yes. Så hopper jeg lige videre til det omkring sygdom. Jeg kan allerede se nu, at jeg ikke kommer til at nå igennem det hele. Så jeg tænker, nu tager jeg så langt jeg kan, og så, så måske kan jeg nå det næste gang, og ellers så laver jeg lige et par slides og lægger ud til jer, hvor jeg gennemgår det sidste. Ja. Så det her omkring, at fysisk aktivitet, det er vigtigt i forhold til sundheden, og måske også kan bruges til behandling af sygdommen. Jamen det blev man først opmærksom på her tilbage i 1950'erne. Og der tog man simpelthen i London og sammenlignede buschaufførerne, sammenlignet med ham eller hende, som gik rundt og kontrollerede billetter. Og man kan sige, at de her to personer, de befandt sig jo dagligt i det samme miljø, lavede, eller man kan sige, de befandt sig i samme bus, indåndede samme luft, så den eneste forskel var umiddelbart, at den ene sad stille hele dagen, og den anden bevægede sig rundt for at tjekke billetter, inklusiv at gå op og ned af de her trapper. Og så kunne man simpelthen se, at de her konduktører, at de havde en lavere risiko for iskemisk hjertesygdom og for tidlig død, sammenlignet med dem, som var buschaufførerne. Så det er ligesom første gang, når man bliver opmærksom på det her med, at fysisk aktivitet det er vigtigt i forhold til alvorlige sygdomme og tidlig død. Kigger man for det store studie i Danmark, som er vist her, så har man kigget på forskellige variable i forhold til tidlig død. Og det er stadigvæk sådan, at rygning det er absolut det farligste. Det øger relativ risiko for tidlig død mest. Nummer 2 er, at umiddelbart hvis man har en kort uddannelse, så det er defineret som 3 år efter folkeskolen, at så har man også en øget risiko for tidlig død, og så kommer inaktivitet som nummer 3. Så nu skal man huske, at i Danmark, så er vi jo ikke lige så inaktive, som man er i mange andre lande. Så vi bevæger os mere, end man ville for eksempel over i USA. Så i USA er det de færreste, der cykler. I Danmark, så har de fleste folk en cykel. Så at være inaktiv i Danmark er ikke det samme som at være inaktiv i USA. Kigger man internationalt på det, så ser man, at fysisk inaktivitet synes at være lige så farligt som rygning. Så der ser man altså ikke den her forskel, som vi gør i Danmark. Og jeg tænker, at det er forbundet med, at vi er mindre inaktive end andre lande. Kigger man sådan her over hele livet, jamen så ved vi, at hvis man er aktiv, så lever man dels længere, både hvis man er mand og hvis man er kvinde. Men vi ved også, at man får flere gode år, det vil sige år uden alvorlig sygdom, ved at være fysisk aktiv, sammenlignet med at være fysisk inaktiv. Jeg vil bare lige spurgt til den video. Jeg ser lige, hvornår F12 kommer til at lave, og så ser jeg lige, om jeg kan få det med i F12, ellers laver jeg det som en video. Hvad er definitionen for at være fysisk aktiv? Det afhandler fuldstændig af, hvor man er henne i verden. I Danmark ser vi typisk 30 minutter. 30 minutter 3 gange om ugen ved moderat intensitet. Det kalder man aktiv. Men det er ekstremt svært at måle, fordi det kan også bare være, at man laver havearbejde. Eller at man er en type, der bevæger sig mere rundt i hjemmet sammenlignet med andre. Så det er meget, meget svært at måle, hvor fysisk aktive folk rent faktisk er.
Ja, så cirka 100.000 indlægninger i Danmark koster fysisk inaktiviteter, og hvis vi prøver at regne ud, hvad det rent faktisk koster, så når vi er frem til det her svimlende beløb, så skal man så egentlig er det her tal lidt højere, men nu er det jo sådan, at hvis man er død, så kan man sige, så koster man ikke vores sundhedsvæsen noget, så vi sparer lidt groft sagt også lidt på, at der er nogen, der er inaktive. Så det her beløb er faktisk højere end umiddelbart angivet her, men det modregner så det her faktum. Men det er i hvert fald dyrt for vores samfund, at vi har så mange inaktive, kan man sige. Så kigger man tilbage her, det er så 1960'erne, det er taget i Sverige, og kigger på fordelingen af kondital, det er så for mænd, så ser den omkring sådan her ud. Går man lidt frem i tiden, så ser kurven sådan her ud. Nu har jeg desværre ikke nogen, der er nyere, men jeg vil forestille mig, at kurven, hvis vi lavede den i dag, vil se omkring sådan her ud. Så der er altså nogen, der ligesom har forstået budskabet med, at det er vigtigt at være aktiv, og det vil så være den her ude. Så har vi fået en lidt større spredning på, men vigtigst af alt måske, så har vi altså fået en stor gruppe, som er i dårligere form sammenlignet med, at hvis vi går tilbage til 1960'erne. Så man kan lave sådan nogle studier, der kigger på, jamen, hvor farligt er det at være inaktiv. Og det har man gjort her. Så der har man opdelt dem i 5 forskellige grupper. Man har målt deres kondital, så har man inddelt dem i grupper efter, hvor de ligger, og så har man fulgt dem over en årrække og set, jamen, hvor mange af de her personer de døde. Og så får man så den her kurve ud af det. Så det viser jo, at det er godt at være lidt aktiv, og der, hvor det bliver rigtig farligt, det er, når vi kommer ned i de her sidste 20%, og delvis også her. Så denne her, der kan jeg altså tegne en kurve i forhold til den relative risiko i forhold til kondital. Og så får vi noget, der ser omkring sådan her ud. Så for mænd, der ligger en grænse omkring 35 i kondital. Kommer man under 35, så stiger den her relative risiko, altså jeg vil ikke sige dramatisk eller eksponentielt, men den stiger i hvert fald kraftigt. For kvinder, så synes jeg, at ligger omkring 28 i kondital. Kommer man under 28, jamen så stiger den relative risiko for død på grund af kronisk sygdom, altså kraftigt. Så derfor så er det altså et alvorligt problem, at de her kurver, de er blevet rykket mod venstre. Det er farligt at være i dårlig form. Så er det farligst at være overvægtig, eller er det farligst at være inaktiv? Det er sådan set vist ret tydeligt her. Så det er mænd, lige om lidt så kommer kvinder. Så det viser, at det sundeste, det er at være tynd og være i god form. Og det mest usunde, det er selvfølgelig at være overvægtig og være utrænet. Så kigger vi på de 2 sidste her. Jamen, der har vi trænet og overvægtig, og vi har tynd og inaktiv. Og vi kan se, at det er altså farligere at være inaktiv og tynd, end det er at være overvægtig og være trænet. Så det viser altså, at det at være aktiv er vigtigere umiddelbart end ens vægt. Kigger man for kvinder, så er grafen fuldstændig den samme. Hvorfor dør kvinder lettere end mænd ved dårlig kondital? Det hænger højst sandsynligt sammen. Man kan sige, at kvinder, det er lidt groft sagt, måske har jo mere dødvægt. De har en højere fedtprocent end mænd, og det spiller jo ind på kondital. Børn og unge har vel et højere kondital end ældre. Ja, det har de absolut. Det var den tabel, jeg viste jer. Yes. Så har I måske set her for nylig i medierne, at der er kommet op det her med omkring, hvor mange skridt om dagen skal man gå. Tidligere har man sagt 10.000 skridt, så er der kommet et stort studie, der viser, at lige omkring 6.000 skridt
at det er nok, og man ikke får yderligere ud af at gå flere skridt. Så det her afhænger meget af, hvad er det præcis for en parameter, man kigger på. Er det bare tidlig død? Er det i forhold til nogle specielle sygdomme? Så umiddelbart, det de fleste viser, det er det her billede, jeg har med her. Så det er taget på sygeplejersker, hvor man har kigget på, hvor meget går de om dagen. Og det viser altså et billede af, at jo mere man går om ugen, jo lavere er risikoen for hjertesygdom. Bemærk det største skridt her, det er i forhold til den første. Så det viser måske det her med, at lidt er vigtigt, og så mere bedre, men det er ikke sådan lige så meget bedre, som bare at tage lidt. Og hvis det ikke mere af den her, så den er her. Så den er fysisk aktivitet i forhold til risikoen for type 2 diabetes. Det er så angivet i det, der hedder METS, som er et udtryk for, hvor aktiv man er. Generelt aktiv man er. Og læg mærke til her, det er lidt aktiv har en kæmpe effekt i forhold til risikoen for diabetes, og jo mere aktiv man er, jo lavere er risikoen, men det er ikke lige så dramatisk som det her, vi ser i starten. Så kan det jo så være, at man har været inaktiv de første leveår, og så på et tidspunkt kommer i tanke om, at nu er det er måske en god idé, at jeg kommer i gang. Og så er spørgsmålet, hvor meget kan man redde ved at begynde med at motionere eller blive aktiv. Så her har man målt en hel masse studerende på Harvard. Dels da de var studerende, og så har man altså kontaktet dem igen efter 11 år, og så spurgt dem omkring, hvor aktiv er du nu. Og så er det her udgangspunktet, det er altså da de var studerende, og så kan man se, at er man blevet mindre aktiv, så er den relative risiko for tidlig død altså steget. Folk, der er blevet mere aktive, jamen så er den altså faldet. Og det her billede ligner lidt det, vi ser generelt for aktivitet. Så det tyder altså på, at det er aldrig for sent at komme i gang. Den her vil jeg ikke gennemgå så meget, men det viser faktisk fuldstændig det samme billede. Så i stedet for amerikanere, så er det bare taget fra københavnere, og igen viser, kommer man i gang, så nedsætter du den relative risiko. Bliver du mere inaktiv, så stiger den relative risiko. Godt. Så nu er klokken 16, og nu passer det faktisk lige med, at jeg skal i gang med de her 3 sygdomme. Så nu vælger jeg altså at stoppe her, men jeg beklager, at jeg ikke har nået det hele. Og så kigger jeg lige på, hvornår jeg kan lave denne her F12-forelæsning, om jeg eventuelt kan have det med her, og ellers så lægger jeg det ud til jer på nettet. Godt. Tak for nu.